Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi endnu en gang ud på en fisketur. Vi skal på jagt efter min allerførste ørred. Så derfor er vi tidligt på vej op til nordkysten i Nordsjælland for at fiske fra Hornbæk til Dronningmølle og måske, kun måske, fange min allerførste havørred. Så jeg tænker lige, at jeg kommer til at vise jer lidt, hvad det er, jeg har nede i tasken her. Fordi at jeg har selvfølgelig lidt forfriskninger med, du ved, en god pilsner og noget drikke. Men ellers så har jeg sørget for at tage de her nye med fra Hansen, som jeg lige har været oppe og hente i dag. Og det er Hansen Knægten i en 14 grams og Hansen Gøjen i en 18 grams. Så jeg har fået rådført mig af fiskere, at det her er typerne af agn, jeg skal gå med. Det hvide, det orange, det røde. Jeg har selvfølgelig også heroppe i toppen har også nogle kystwobbler med, nogle små blink, nogle store blink, gennemløber, en gøjen i grøn, klassisk selvfølgelig. Klassisk tobisfarve har jeg for vestin sømmet også med mig, og ellers har jeg en mappe med nogle agn, jeg selv synes, der virker. Okay, så vi er kommet herned, og det er perfekt. Det blæser fra fralandsvind, så jeg tænker, det kommer til at skifte temperaturen, og jeg er egentlig bare i gang med at gøre klar. Jeg har min absolut billigste vaders, du kan købe fra Dam til 150 kr. I Harald Nyborg. De er grimme, men de virker. Okay, så er vi her. Og vi er på Hornbæk Plantagen. Og det er jo et utroligt flot sted. Det er lidt federe forhold i dag. Måske ikke for en almindelig tur udenfor, men for fiskeri er det federe. Det overskyder, der er lidt mere vind. Der er noget god strøm derude. Og nogle rigtig flotte rev. Det er et lavvande. Det er skønt. Så jeg starter med en 15 gram sagenil i naturlig grønne farver. I et håb om, at jeg kan fiske ind over bankerne. Så lad os da få gjort det. Jeg ved ikke rigtig, om man kan se det. Men det er utroligt klart vand. Jeg har et dejligt lavvand. Der er masser af, kan man sige, leopardbund. Og jeg kan se et par badekar. Så min idé er egentlig bare, at vi starter over ved det røde flag derovre. Og så tror jeg bare, at vi ligesom går hele vejen den vej. Starter med en 15 grams Savage Gear Sand Eel i motorøl UV og en lille trækrog, og så ser vi, om det kan give nogle fisk. Så jeg fisker relativt hurtigt ind lige nu og holder et par korte spændestop. Egentlig lidt i håbet om, at jeg kan provokere lidt. Det er dejligt. Super dejligt vejr. Vandet er okay. Så vi må se. Der var følger. Det ved jeg ikke, om jeg kunne se, men der var følger efter. Cirka 10 meter derude, der var en lille følger. Det har vel ikke været mere end 30 cm. Det er okay, om der er noget. Lad os se. Okay, prøv at høre. Jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at det var nemt at gå ud og fange fisk, hvis ikke man er særlig god til at fange fisk. Men jeg har fisket nu hele østsiden af Hornbæk Plantage af. Og jeg har ikke rigtig mærket noget. Til gengæld så har jeg fanget en bøj. Det kan også et eller andet. Og selvfølgelig, tradition tro, mistet blink på det, fordi jeg skal miste blink, når jeg er på tur. Jeg ved ikke hvorfor. Men i hvert fald, jeg har lige sat mig for at få en lille smule frokost og en kold øl. Og så tror jeg, at vi cykler over til Plantage Vest. Det er begyndt at blæse. Ikke så meget medvind mere. Det er mere sidevind. Faktisk rigtig hård sidevind. Jeg ved ikke, om man overhovedet kan høre, hvad jeg siger lige nu. Men i hvert fald, så har jeg spiser noget frokost, og så tager jeg det sidste stykke ind af her, og så cykler vi vist videre til næste spot mod Dronningmølle. Vi er nu over på den helt anden side af Hornbæk Havn, som ligger helt derude. Det var egentlig der, hvor vi startede med at fiske. Det var helt ude på spidsen, faktisk på bagspidsen. Nu er vi på vestsiden, på vej ind mod Villingbæk, og jeg har egentlig fundet mig et ret godt stykke her. Som jeg tænker, måske kan et eller andet. Der er en masse sten til gengæld. Så jeg tror, jeg giver den en time her. Og ellers har jeg simpelthen ikke mere tid i dag. Og det,
Det er sgu ærgerligt. Men sådan er det jo ligesom efterhånden med mine fisketure. Det er ikke garantifangst på nogen måde. Faktisk meget sjældent, at jeg kommer hjem med noget. Men ja, der er virkelig begyndt at trække op på vinden, så jeg ved igen ikke, om man kan høre, hvad jeg siger, men under alle omstændigheder, så har det været en skøn tur. Jeg har fået brugt min vaders. Det er jeg ret glad for. Jeg har virkelig ikke rigtig fået vadersfisket særlig meget, så det har været en sjov oplevelse at gå rundt ude i vandet. Men jeg tænker, at jeg vil stille mig omkring dernede, og så prøve at fiske den her vi af. Og så håber vi, at der er ude i nogle af badekarrene derude, ligesom kan være den fiskedrøm. Ligesom man ikke troede, det kunne blive værre, så ja, det er begyndt at regne. Men det her, det er Willingbæk. Jeg har lige stået derude og fisket, og jeg havde følger helt tæt på benene. Altså, vi snakker sådan en solid 50 cm. Stor stodder, mand. Hele vejen ind forbi og lige lave sådan en til mig. Ja, vi har en times dagslys tilbage. Og så må jeg jo pakke sammen, så vi ser. Hvor var han der endelig? En fin lille ørred. Det er simpelthen... Han skal selvfølgelig have friheden igen, han er langt under målet. Men han er der. Og jeg er stolt af ham. Godt nok nogle flotte farver. Ja. Du skal selvfølgelig ud i havet igen. Er det så typisk, det lige når jeg stiller kameraet væk, mand? Så bang, så er den der bare. Han er lille, men han er min, og han er min første ørred. Han er 37 cm. Jeg havde simpelthen så travlt med at få den afkrøget og få den ud i vandet igen. Så jeg fik slet ikke optaget nok af den, men jeg er simpelthen... Jeg er så oppe at køre. Det er det absolut sidste dagslys, vi er på nu. Så det jeg kommer til at gøre, det er, at jeg kommer til at lave to velplacerede sidste kast. Cirka ude i det badekar, hvor jeg fangede ham, min lille fyr. Og så ellers, så var det det. Er der faktisk ikke mere dag tilbage, som vi kan se, har jeg taget ly for at få kameralys herunder en lygtepæl. Men venner, tusind tak for at tage med på de sidste par dages eventyr. Det har været fantastisk, det har været en kamp for sådan en amatør som mig. Men jeg fik endelig mit allerførste ørred, og jeg er så sindssygt glad. Han blev sat ud fri igen, jeg gik helt i spåner, altså det er simpelthen for fedt. Men vennerne, tusind tak for at følge med. Hvis I kunne tænke jer at se flere vlogs, flere tips, flere guides, flere whatever amatørture, så kunne I eventuelt give en lille subscribe til kanalen her, tryk på et like og eventuelt ringe på den der skide klokke. Lige for at se, hvornår I oplever næste gang, og ellers tusind tak for at følge med. Der kommer mange flere videoer snart. Tak.